Velkommen til Zoneterapiskolen Logos, som ligger i Aarhus Centrum. Zoneterapiskolen Logos er en skole, hvor du kan blive uddannet til zoneterapeut, og du kan også tage kurser af forskellige ting, men lige nu der er det uddannelsen til zoneterapeut, jeg gerne vil snakke om. Mm. Det her, det er sådan lige, når I nu sidder online, så er det rart lige at kigge, hvad er det for nogle lokaler, jeg kommer til. Så her er lige, hvordan skolen ser ud, når I kommer ind, og så er der lige et billede af et par elever, der står og laver noget. Jamen, den her skole, den er en zoneterapiskole, som er medlem af den brancheforening, der hedder ZCT. Og det er ligesom din garanti for, at kvaliteten her på skolen er i orden. Og det vil sige, at der bliver holdt øje med, at alt er, som det skal være, og vi har et pensum, som vi arbejder ud fra. Sådan at vi ligesom har noget planlagt fra start til slut. Så har vi ekstern censor også, og jeg kommer tilbage til eksamen igen. Velkommen til. Mit navn er Janni Almostoft, og jeg er skoleleder og underviser på Zoneterapiskolen. Når man skal tage en uddannelse til zoneterapeut, så skal man bruge nogle basisfag. Man skal blandt andet have anatomi og fysiologi 200 timer, og man skal have sygdomslære, eller det der også hedder patologi, 100 timer. De basisfag, dem skal I tage væk fra skolen. Vi har det ikke på skolen, men der er nogle link inde på hjemmesiden, hvor I kan blive guidet ind, hvor de også giver nogle gode procenter. Men de basisfag skal I have, inden I går til eksamen som zoneterapeut. Det er en god idé at få startet op på noget af det, inden man starter på uddannelsen. Men det er ikke et krav. Så man kan godt starte på begge dele på én gang, hvis man har tid til at læse på det. Der er også nogen, der kan få dispensation for de her basisfag, og det er dem, der har en sundhedsfaglig uddannelse. Det er en læge, tandlæge, sygeplejerske, plejehjemsassistent, fysioterapeut, ergoterapeut, jordemor, kiropraktor, radiolog. Men det er sådan, at hvis du har nogle af de ting, eller noget, der minder om det, eller du er i tvivl, jamen så skriver du bare en mail til mig. Og så hvis jeg er i tvivl om noget, så har jeg brancheforeningen i ryggen, som lige hjælper mig med, at alt er i orden, inden du starter, så man ikke står og skal til pludselig at have de fag her. Så ja, men det vil sige, at dem, der har dispensation, de kan bare starte direkte på det modul, der hedder zoneterapi. Og zoneterapiuddannelsen er på den her skole, der er det hele med i prisen. Zoneterapi, medianlære, kost, psykologi, klinikdrift, alt hvad du skal bruge på nær de behandlinger, du selv skal have. Det kommer jeg lige tilbage til. Men ellers så alt i uddannelsen, så det er rimelig nemt at finde ud af. Jeg underviser i zoneterapien og medianlæren, og så har jeg gæstelærer på til ernæringsdelen og psykologidelen og klinikdriftdelen. Og der vil man blive introduceret for dem, når de kommer og skal undervise dem, der skal undervise der. Men de er selvfølgelig super dygtige. Og når man har alt i det hele her, så er det det, der er med i din uddannelse til at blive zoneterapeut. Og der er timer, som der skal være for, at du kan blive det, der hedder RAB-godkendt, registreret alternativ behandler. Det vil sige, at du bliver ikke registreret alternativ behandler, når du tager uddannelsen, men du har timerne, og så lader du dig registrere i brancheforeningen bagefter, og køber for et engangsbeløb dit RAB-bevis. Men det kan du altid spørge ind til, hvis du starter på uddannelsen. Så har jeg bare lige lidt billeder her, for at gøre det lidt lækkert. Men ellers så i uddannelsen, der har vi 300 timer praktisk og teoretisk zoneterapi. Vi har medianlære, journalføring, orientalsk diagnose, biopati og så masser af supervision. Og nogle af de her ord siger der selvfølgelig ikke så meget lige nu, men det kommer de til. Så har vi kost, vitamin og mineral tilskud. I skal lære basisviden, så man faktisk kan se, om den kunde, man har på briksen, får de
gode ting til, at kroppen kan regenerere. Så er det selvfølgelig vigtigt med psykologi. Og selvom du har læst noget psykologi i anden uddannelse, så skal du deltage her, fordi her bliver det sådan meget den der sparring også en til en, man sidder, og man kan heller aldrig få for meget psykologi, når man skal arbejde med mennesker. Her på skolen har vi lidt mere avanceret zoneterapi også, fordi når I går herfra, så kan I mere end basisviden. I kan faktisk gå ud og arbejde på et ret højt niveau, fordi at vi arbejder med avanceret zoneterapi. Og det er blandt andet at lære at afbalancere. Gør nogle ting, der gør det lidt bedre for hænderne på længere sigt, at man ikke hele tiden arbejder hårdt. Det kommer lige tilbage til med hænderne. Så kan man vælge enten at få ansigtszoneterapi eller øreakupunktur. Jeg vil sige det sådan, at det er egentlig holdet, der bestemmer, hvad de skal have. Så jeg plejer at anbefale øreakupunktur, og det gør jeg, fordi at det er et super godt supplement til at lave zoneterapien på fødderne. Og så kan man hurtigt lære det i ansigtet på et kursus bagefter, fordi man har al baggrundsviden. Men så kan vi nemlig også arbejde med akutte muskelsmerter og forskellige ting via ørerne, og det er meget, meget fantastisk. Så har vi et forløb med klienter på skolen. Det er nogle klienter, som vi hjælpes ad med at finde i første omgang, og det forløb er en 4-5 behandlinger, som de her klienter får på skolen. Og det er ligesom den måde, at man prøver at komme igennem alt det, man har lært, få det skrevet ned, få det brugt, finde ud af, hvad er højre og venstre, op og ned her, når man skal lave sådan en behandlingsplan. Og det er nemlig det, vi skal, eller I skal, når man skal være zoneterapeut. Til sidst skal man lave en udvidet journal, hvor alt pensum skal indgå. Så det er meget rart at have prøvet før, så man også ligesom ved, jamen, hvordan skal jeg gøre, og så der ikke er nogen misforståelser. Så det har vi på skolen, hvor jeg selvfølgelig er der. Så har vi også klinikdrift og markedsføring, og der har jeg også ekstern underviser på, som er super dygtig med det. Og det vil jeg ikke tale så meget mere om, men det er i hvert fald en del af det, der skal til for at blive registreret alternativ behandler. Førstehjælp er også inkluderet i uddannelsen. Det får I lige til aller sidst, da førstehjælpen gælder for 2 år ad gangen. Så er I ligesom helt, når I starter op efter uddannelsen, så er I klar til at lige have lidt fred omkring det hele, så I først skal have opdateret cirka 2 år efter I er blevet uddannet. Udover det, så skal man som zoneterapeut studerende dokumentere, at man har nogle behandlinger derhjemme, eller hvor man nu har behandlingerne henne. Og det er, at man skal dokumentere, at man har haft 50 gange fødder i hænderne. Det kan godt være, at man finder 10 klienter, der får 5 behandlinger hver. Og det kan også være, at det er naboen en gang, og barnet en anden gang, og alt er fint. Men det kan jeg fortælle meget mere om, når vi ses. Og der kan selvfølgelig godt komme nogle små ændringer, men det her er ligesom det hele, som er med i uddannelsen. Det, der hedder 5-element lære, og det, der hedder medianlære, det er den spændende del, når man ligesom har lært alle zonerne, og nu ved jeg, hvor de ligger på fødderne, men hvordan regner jeg så ud, hvad den her klient skal have hjælp med, hvis nu for eksempel det er en forstoppelse eller noget andet. Og så har man simpelthen et system inde i 5-element, hvor man sætter det ind i sådan et billede af 5 cirkler, sætter man alle symptomerne ind og arbejder lidt med over- og underenergi og finder ud af, jamen, hvad er det lige det hele handler om, og hvad kom det af? Og så begynder man at løse alle de her knuder op, som er kommet igennem årene. Og det er klart, det der er kommet, sådan, hvor de kommer ind med noget akut, der har man ret gode chancer for at gøre noget på få gange, og det hvor der er rigtig mange knuder på snoren, rigtig mange ting, der er stødt til gennem livet, der skal man selvfølgelig have lidt flere behandlinger. Men alt det lærer I. Og folk har det egentlig sådan, når de kommer, at de har stor tillid til vores faglige viden, og hvis de spørger, de spørger egentlig, hvor mange behandlinger skal jeg have, og så skal vi selvfølgelig svare på det. Det lærer I også. Der er så mange spændende ting at sige her. Jeg kunne fortælle en hel masse om historien og alt muligt andet. Men det kan jeg altid gøre, hvis vi mødes sådan live.
Selve uddannelsen til zoneterapeut uden basisfagen, den koster 56.000. Og det er jo mange penge, når man sådan, det skal man selv betale. Det er sådan, at I kan godt lave en afdragsordning over det antal måneder, som I går på skolen, og det er cirka 14-15 måneder. Og så betaler man så 8% oveni, fordi det er ligesom det mindste, man kan betale for at lave en afdragsordning. Det er sådan, at prisen for uddannelsen stiger til 62.000 i 2025. Ja. Der er nogen, der kan søge hjælp til det her uddannelsesprisen, og det kunne være nogen, der måske er ledige og så videre. Jeg har skrevet lidt om det inde på hjemmesiden, og ellers så tag fat i mig, så skal jeg hjælpe jer med, hvordan I kan gøre det. Der var lige lidt flere billeder. Det her altså med vand og ild, og det illustrerer lidt den model, vi arbejder med for at finde ud af, hvor folks ubalancer, som man kalder det, ligger, og så kan man lave en plan ud derfra. Og det er bare så spændende. Det er helt vildt spændende. Og man lærer også meget om sig selv. Det er jo ikke bare en uddannelse om at lære at behandle andre. Man får en kæmpe selvindsigt. Både i, jamen, hvorfor reagerer jeg sådan? Hvorfor får jeg røde kinder, når jeg gør det? Og hvorfor får jeg ondt i maven, når jeg gør det? Så der er så mange gode ting. Og vi har altid små hold her på skolen, og det gør, at der er god tid. Vi har ingen stress. Der er god tid til at snakke med alle, også til at høre alle. Det er nemlig en personlig udvikling, så nogle gange så kan man også godt vælte lidt undervejs og tænke, puha, og familien forstår det ikke, og alle de her gode snakke, som man kan have, som egentlig kun gør en bedre som terapeut, når man sådan begynder at stille spørgsmål til en masse ting. Men det er der god tid til. Vi har maks 8 på holdene, og de fleste hold, de er på omkring 4-6 stykker. Så det er rigtig dejligt. Det er en af de gode ting her på skolen. Undervisningsmaterialet, nu er det her billede godt nok af den sidste, altså før jeg opdaterede bogen, men det er egentlig mig selv, der har skrevet bogen. Og det kom så af, at alt var i kopier, så jeg startede med at undervise, og så tænkte jeg, jeg laver bare en bog ud fra det pensum, vi har. Så den bog har jeg selv lavet, så jeg kender alle ord i den. Der er en del af det, der er tilgængeligt online, og det bliver også sådan, at alt, hvad I lærer praktisk, det bliver filmet og bliver lagt ind på en fælles gruppe, som kun hver enkelt hold har. Og det vil sige, at I altid kan gå tilbage og se. Det kan være, at man har haft en sløjdag, det kan også være, at man ikke lige har været der eller noget andet, så kan man altid se det, hvordan det hele det er bygget op fra starten af. Og vi kan optage alt det, det skal være. Så ja. Selve uddannelsen afsluttes med en eksamen. Det hører jo til, selvom mange ikke kan lide ordet eksamen. Og det er heller ikke en eksamen, ligesom man kender fra mange andre steder. Det er en lidt speciel eksamen. Der er 2 dele i den. Det første, det er, at man går op til en skriftlig eksamen. En skriftlig eksamen i hele vores pensum. Og det bliver med multiple choice spørgsmål, og der bliver en cases og nogle spørgsmål. Noget af det må man have materialer med, og noget må man ikke have materialer med. Men alt det har I helt styr på, når I kommer dertil. Inden den skriftlige eksamen har I faktisk derhjemme haft et forløb, ligesom det vi havde med supervision på skolen, men denne her gang er det en kunde, der kommer til jer, som I ikke kender i forvejen. Og det er som udgangspunkt mig, der finder de kunder til jer, sådan at jeg er sikker på, at der lige er noget at arbejde med, og at I ikke kender personen. Sådan at det ligesom bliver sådan helt den gode måde at starte på, uden man har nogen idéer om, hvad der skal ske. Dem skal I behandle 6 timer derhjemme. Og det er selvfølgelig med supervision af mig. Jeg kan ikke svare på alle spørgsmålene, men selvfølgelig kan I stille spørgsmål omkring nogle ting, som dukker op, og så tager vi selvfølgelig det. Men den udvidede journal, I laver på den klient, den har I med til den skriftlige prøve. Og 14 dage efter den skriftlige prøve, der skal vi så have en mundtlig prøve. Og der snakker vi om den journal, I har lavet. Og så kommer den kunde eller klient, kommer så på skolen og skal have noget zoneterapi og noget medianmassage.
Så det er ligesom den praktiske del, fordi nu er det jo praktikere, vi bliver. Så derfor skal vi selvfølgelig afslutte med noget praktisk, så Sensor og jeg kan se, at I kan lave noget zoneterapi, og I er klar til at komme ud i klinikkerne, og det er I selvfølgelig. Øhm, jeg tænker, at altså den skole her, altså zoneterapiskolen Logos' nok, hvad skal man sige, hovedting er, der I bliver super dygtige håndværkere. Så vi skal kigge på blandt andet, hvordan behandler vi, ja, men hvordan kan vi behandle, så vi også skåner vores hænder og skuldre og ryg og så videre. Sådan i den første del, hvor I lærer zoneterapien, der lader jeg være lidt i fred, fordi at man skal lige finde ud af, at skal den arm vende sådan, og hvordan passer mine hænder til det her og så videre. Og så er det ikke rart, at man bliver rettet og rettet og rettet. Men lige snart I kan alle zonerne, så begynder vi sådan at finpuste og se, men bruger vi begge hænder hver gang, og sidder vi ordentligt på stolen, og kunne man stå op i stedet for, og så videre. Og det er jo meget individuelt, hvordan man har det bedst, når man skal behandle. Så jeg synes, det er vores force her på skolen, at man er bare en sindssygt dygtig håndværker. Og jeg synes, at dem, der kommer ud, det kan lige så meget som mig selv, der har 25 års erfaring, og det mener jeg faktisk. Så det synes jeg er rigtig godt. Ja. Og så er der mange, der spørger, kan jeg tage den her uddannelse ved siden af, at jeg arbejder? Og det er jo altid svært at svare på. Jeg vil sige sådan, at hvis man har små børn, så kommer de selvfølgelig i første række. Men det kan man godt, for vi mødes én gang om ugen. Og der laver vi først, altså repeterer vi det, vi havde gangen før, så lærer vi noget nyt, og så laver vi praktisk, sådan at dagen er delt med teoretisk og praktisk. Alle får og giver behandling hver gang. Så det er også super dejligt. Så kan man også selv mærke, hvad er det zoneterapi og medianmassage gør ved mig, og hvad sker der inde i min krop? Og det skal jo til for, at man også kan hjælpe andre til at finde ud af, hvad der sker i deres krop. Så hvis man kan afse i hvert fald, hvad skal jeg sige, 2-3 behandlinger om ugen til fremmede, der kommer ind. Det kan være naboen, det kan også være manden og børnene og alle mulige. Men bare I har nogle hænder på nogle fødder hver uge. Der er ikke meget at læse, fordi at vi tager det step by step. Så man kan sagtens følge med. Det er klart, når der hedder eksamen til sidst, så er alle stressede, fordi så skal man have en masse udenad. Men til den tid har vi snakket meget om alt, inden man går til eksamen. Så jeg synes, alle kan være med. Også dem, der har været nede med stress, og hvor hovedet driller lidt, og dem, som måske ikke er vant til at læse. Og jeg synes også, dem, der er vant til at læse, de har også nok at se til, fordi det er en anden måde at tage viden ind, at man sådan ligesom skal kunne bruge det hele praktisk. Så ja, man kan godt arbejde ved siden af, og nej, hvis man har en masse problemer og små børn, så bliver det lidt sværere. Men langt de fleste kan sagtens arbejde ved siden af. Ja. Og hvad skal man så forvente af hjemmearbejde? Jamen, hvis man kan røre ved fødder en 2-3 timer, det vil være super. Og så skal man selvfølgelig læse på det, man har fået til hver gang. Det er ikke meget. Jeg skulle lige se, om jeg havde en bog liggende her. Det har jeg selvfølgelig ikke. Det var da dumt. Men det er ikke meget, man læser. Og vi gennemgår alt på tavlen. Alt. Så ja. Ja. Er der forskel på uddannelser og skoler? Ja, det er der helt sikkert, fordi det er meget præget af den, der er skoleleder og den, der er underviser. Vi har vores pensum, som vi skal sørge for, at I kommer igennem, og hvordan vi gør det, det har vi faktisk metodefrihed til. Så det handler super meget om kemi, om man kan lide at høre på den person, der taler, om man kan lide den energi, de har. Så det er en rigtig god idé at enten se et online intro, som jeg har her, eller komme ud og besøge skolerne. Sådan at man vælger det rigtige sted, sådan at man ligesom får den bedst mulige uddannelse. Holdstart, det har jeg snart. Jeg har holdstart her nu står der august her, men det er faktisk september. Vi rykkede det lige lidt, fordi jeg kom lige til at være lidt for smart i forhold til sommerferien.
Så det bliver lige først i september. Datorerne kan ses inde på hjemmesiden. Og så det er dagholdet, og det er jo fra klokken 9 til klokken 14. Aftenholdet de starter i oktober, og der kører vi fra 16 til 21. Hvis du godt kunne tænke dig at komme med på uddannelsen, så gå lige ind på hjemmesiden, der hedder www.zoneterapiskolen.dk. Derinde kan når du kommer ind, vil du se, der også er min hjemmeside for klinik, men så står der oppe på hovedlinjen, der står der bare Zoneterapiskolen, og så kan du faktisk læse alt, hvad jeg har sagt derinde, også mere uddybet. Og der er også kontaktinfo, også hvis man vil melde sig til. Men så må man altid skrive til mig, ringe til mig, lige det man har lyst til, og komme med alle spørgsmålene må man også komme med. Det var jo lige her. Så her står både mail og zoneterapiskolen.dk. Så du kan altid få fat i mig. Jamen, tak for din tid, tak fordi du lyttede, og måske ses vi. Jeg håber, du bliver zoneterapeut. Hej.